Jeg ikke stjæle mine folk. Og så ud til højre. Yes, lige præcis. Og vil du ikke tage en vand med? Hvorfor er Susanne hen? Ja, jeg er lige blevet den nye Susanne. Nå, Hun er fordi lige stukket af. hun har sgu ikke sådan noget styr på. Kom vi bare med. Ja, jeg er bare nogle mange navne. Det er min navnesøster Maria. Susanne og Maria, det skriver du som en Susanne. Jeg fik en sms i dag om en eller anden, der havde bestilt tid, som hed Nina Olsen, så nu blev jeg kaldt Nina Olsen derhjemme. Så Jeg fik en dag tidligere, hvor jeg blev kaldt Karoline. Det æder med langt på Maria. Jeg troede faktisk ikke, der var brandbiler herude. Jeg troede, det kun var Det er et fast forsyn for sagen. Nå, det kan man bare se. Jeg ikke anede, der var det her faktisk herinde. Nej. jamen, det er gemme mange ting. Ja, jeg har kørt forbi Ja, jamen, det er jo det, man hele mit liv. Det er jo det, men hvis porten ikke er åben, så ser man det ikke. Nej, så holder der kun et par røde biler herude. Ja. Så jeg sad op hos min massør her forleden, så var der en, der ringede til mig, og så sagde jeg, men jeg har fået at vide af Fredericia Kommune, at jeg skal kontakte jer, fordi I skal godkende mig, at jeg skal flytte. Du ringede til den første brandvæsen, det er godt klar, for det var ikke min privattelefon. Nå, Det er stykke salam. Og der ligger ud. det kan jeg godt, hvis jeg kan finde stemme fra i går. Ja. Det er ude, det er jo så indsats, det er brandfolk. Det er os, der tager ud og slukker, når det hele brænder på, eller tager ud på pumpeopgaver, når naturen vælger at åbne for sluserne, og der kommer så meget vand, så vi har digebrud eller generelle oversvømmelser i det hele taget. Vi tager ud til færdselsuheld og hjælper med at klippe folk fri. Vi kan køre som brandvagter. Vi har haft, for nylig har vi været ude på Lolland Falster Airport, hvor vi stillede med en sprøjte derude, fordi der landede et privatfly derude, hvor der var et krav om, at der skulle være brandfolk derude. Så stod vi derude og hyggede os. Jeg har været ude og sidde ude på Falk ude i Nysted, fordi folkene derude, de skulle på uddannelse, og så var vi nødt til at dække niveau 1 beredskabet derude, som er jo et 5-minutters beredskab, som Falk kører med. I Lolland Falster Brandvæsen som frivillig, der har vi et beredskab, hvor vi kører, vi siger cirka 20 minutter. Det er en ting, man ikke går helt op i. Har man 24 minutter til stationen, så er det heller ikke det, der gør, at man ikke kan blive frivillig. Vi har ikke nogen krav om, at vi skal møde op hver eneste gang. Vores pager, den lyder. Vores pager, det er den, vi bliver kaldt på, så kan vi se, hvad vi bliver kaldt til. Så har man behov for at så sige, jamen lige nu sidder jeg og holder kæmpestor 60-års fødselsdag. Jeg har faktisk ikke lov, så slukker man for den, der en bil derhjemme. Er man ude af svigermor og tænker, jeg kan ikke holde den ud i dag, så er det, man kan enten løbe, når den hylder, eller så kan man få den til at hylde selv faktisk. Og så, det var ærgerligt, jeg skal til brand. Vi har ikke et krav om, at man skal løbe, når man er på arbejde. Det er ikke særlig mange arbejdspladser, som giver lov til, at man må løbe i arbejdstiden. Må man løbe i arbejdstiden, så er det kun godt. Vi kører ud herfra med vores sprøjte, som er her. Så har vi 2 tankvogne. Så har vi vores droneberedskab, kører også ud herfra. Og over på Københavnsvej, herovre bagved, der har vi vores bådberedskab, som kører ud derfra. Så vi har rigtig mange enheder her i Nykøbing, som vi kører ud med. Vi kører ud som støtteberedskab til Falk, når de har brug for assistance. Og enten vi kommer med sprøjten, hvor det er røgdykker, vi sender ud, eller ekstra hænder, eller vi kommer med ekstra vand. Det er sådan set lidt ud fra, hvad det er, de har brug for ude på skadestedet. Det kan også risikere at blive kaldt med noget specifikt værktøj. Ja. Det er ikke alle faldstationerne, der har klippeværktøj til at klippe i en lastbil. Nej, det er rigtigt. Så vi har et lidt større materieldepot end niveau 1 beredskabet har.
Så det kan også være en af de assistancer, vi bliver kaldt på. Fordi vi kører jo altså kun assistancer. Det er det, der ligger i, når vi siger niveau 2 beredskab. Ja. Og det hænger jo selvfølgelig sammen med, at vi har muligheden for at sige, okay, den her 60-års fødselsdag, det er måske ikke skide godt, hvis jeg forlader den, eller det kan være, at man er i Roskilde eller Kalundborg til fødselsdag, så kan man ikke nå herned på 20 minutter. Og så er det sådan, det er. Så er der nogle andre, der træder til. Det er ikke sådan, så der står en chef eller af vores fastansatte og siger, nej, det er fandme også for dårligt. Nu havde vi behov for jer, jamen kommer man, har man mulighed for det, så kommer man. Har man ikke mulighed for det, så kommer man ikke. Altså, jeg arbejder som portør over på sygehuset, og når jeg er på arbejde, så kan jeg ikke løbe. Altså, det kan godt være, at jeg sidder, når klokken er 3 om natten, og frivilligt bliver kaldt og tænker, hvorfor alle lige, at jeg er på arbejde. Men det er igen det der med, jamen brænder man for det, så er det det, man gerne vil, og så tit bliver vi ikke kaldt. Og så er vores page udstyret på den måde, at vi melder tilbage, om vi har mulighed for at køre eller ej. Accepterer et opkald, eller man afviser et opkald. Og hvis ikke at man responderer, så bliver det betragtet som, at man afviser sit kald. Så det er ikke med liv og lemmer som indsats, at man skal køre ildebrand, når der er behov for det. Hvad var det lige at tænke på? Jeg har tænkt på vores uddannelse. Vi har, det hedder så 12 årlige øvelser, men det er nu kun gået 8 gange om året, fordi der er nogle af øvelserne, der er slået sammen. Det var det her Henrik, han havde fat i med at lære nyt. Det gælder jo både for jer til os. Altså det kan være, at I kommer med en rygsæk, som vi kan have gavn af, eller de fastansatte kan have gavn af, men vi har også de her årlige øvelser, hvor vi vedligeholder vores kompetencer. Her ved årsskiftet kom der en ny grund- og funktionsuddannelse, og der er rigtig, rigtig mange nye temaer med, som passer til verdenssituationen, sådan som den ser ud nu. Og i stedet for, at os, der er uddannet, vi skal på en ny uddannelse, men så er det kørt ind i de her årlige øvelser, som man bliver opdateret på. For eksempel massetilskadekomst, som er en af de helt store temaer. Det er jo kommet ind efter, som verdenssituationen ser ud, med specielt efter Fields. Ja, Fields herhjemme, men man kan jo så sige, at vi skal ikke langt ned over grænsen, hvor de har haft store problemer med til deres juleshow og alt muligt, hvor der så er nogen, der synes, at de skal køre med lastbiler ind over menneskerne. Ja. Så vi har, vi har selvfølgelig vores grund- og funktionsuddannelse, som ligger efter introduktionsuddannelsen, som I bliver præsenteret for. Det er 78 timer 74 og 148 timer. Det lyder af meget. Vi uddanner selv på vores lokalitet på Skibevej, hvor vi har en stor containerby og alle faciliteterne. Og ledelsen er fuldt med på, at det ikke er hverdagsundervisning. Altså typisk er det sådan noget. De bestræber sig på at ligge det cirka hver anden weekend. Der kan selvfølgelig være undtagelser. Og det kræves, hvis man skal være i den enhed her. Og så selvfølgelig, at man vedligeholder sin uddannelse efterfølgende. Og det er ikke noget, vi bestemmer, det er Beredskabsstyrelsen. Det kommer oppefra. Man kan også træde roligt videre til en anden sted at tage uddannelsen. Hvis det er, at man kan have den hurtigere, end hvad det er, vi selv laver. Jeg tog min funktion og grund i Greve, fordi de ikke havde fået den ned på Skibevej nu. Så jeg blev sendt til Greve for at tage min grund- og funktionsuddannelse. Ja. Jeg tager turen. Undskyld, jeg skal lade være med at snakke, når jeg snakker. Det er ikke afbrydende, de voksne, de snakker. Jo, der er jo også mulighed for, på nuværende tidspunkt, er der ikke nogen, der er åbne, men det sker med jævne mellemrum, at rejsen stopper ikke, når man bliver brandmand. Jeg er for eksempel uddannet holdleder. Susanne skal afsted lige om lidt. Periodevis kan vi også godt være i mangel af chauffører. Og så har for ganske nylig, den dør er lukket nu igen, men har Lolland-Falster Brandvæsen lavet en aftale med selv for Nykøbing, om at prikke nogle frivillige af dem, de ved, der kommer jævnligt og laver en indsats, at man har mulighed for at få et stort kørekort. Så det er ikke,
det er ikke fordi, at ens udvikling stopper med brandmandsuddannelsen. Der er rigtig, rigtig mange grene at gå ud af. Der er også rigtig mange muligheder, kan man sige, ikke? Ja. Alle mulige former for uddannelse, videreuddannelse, opgradering af en. Og Mm. man kan jo sagtens være frivillig her, og så sige, nu har jeg faktisk fået min uddannelse her. Men jeg vil faktisk godt ind. Man skal op til Lellinge eller længere ind nordpå for at arbejde fuldtid som brandmand. Men det er jo akkurat den samme uddannelse. Det er akkurat den samme uddannelse, de får derinde. Det kan så godt være, at når vi når helt ind til hovedstadens beredskab, hedder det det? Ja, det skifter navn hele tiden. Københavns Brandvæsen. At de har nogle lidt større krav, men det er jo så dem, der står for ens specialuddannelse derinde. Vi har, ja, som Maria siger, alt uddannelse på Skibevej i Maribo med en enkelt afstikker, hvor man tager 3 dage til Korsør, hvor de har mulighed for røgdykning på en lidt anden måde, end vi gør på Skibevej. Der bruger vi gas ud. I Korsør, der fyrer de med olie og med træ. Så der får du varme på en helt anden intens måde, end du gør, når du står ude og fyrer med gas, eller slipper knappen, så slukker ilden. Jeg har næsten lige gennemført min funktionsuddannelse, og man kan jo så sige, når du kommer ind som 5. røgdykkerhold, så tager du altså, det kan godt være, at du har handsker på og sådan noget, men du kan simpelthen mærke strålevarmen for hele den metalklods, du render rundt i, deroppe og røgdykker i. Alt er varmt, og det vil det jo også være ude i den virkelige verden, når du er ude til en brand. Det er en super fed liga. Det er ingen tvivl om det. Super fed liga. Altså, det var det. Hvorfor er det, kan man gøre for det? Det er Fordi du kom til at tage til Greve. så skal man tage uddannelsen i egen. Ja, så skal du være med. Så skal vi måske også lige tilføje, at nu snakker vi om meget varme arbejdsforhold, og det er jo heller ikke altid den pæne side af verden, vi ser, når vi kommer ud. Og der er altså et forholdsvis stort der er et stort sikkerhedsnet under os. Der er nogle meget, meget faste procedurer, og det gælder ikke kun for indsats. Det er måske os, der bruger det oftest, men der er nogle meget, meget klare regler for, hvornår at der bliver sat krisestab. Den bliver sat i værk. Min første brand som niveau 1 brandmand var en dødbrand, og det i sig selv udløser. Og det er uagtet om der er nogen, der har behov for det eller ej. Alle dem, der har været på skadestedet, vi mødes. Vi har været i gang i cirka 7,5 timer, klokken og 3:30 om morgenen, men der er ikke nogen, der forlader stationen, før vi har kigget hinanden i øjnene og fået en fælles forståelse for, hvad der er foregået, og hvorfor at man har truffet de valg, man har truffet. Så der er ekstremt stort sikkerhedsnet under os. Og har man behov for yderligere psykologhjælp, så er det også bare at række ud til en som Susanne, som arbejdsmiljørepræsentant, eller den pågældende indsatsleder. Og det er ikke noget, som I skal tage jer af. Det sker helt automatisk. Det er indsatsledelsens ansvar. Men det er bare for at sige, at vi bliver altså ikke overladt til os selv. Vi skal også være hele mennesker, når vi går hjem. Og arbejdsskader er ikke kun at tage noget ned over sin fod. Vi skal også have lyst til at møde op til det næste brand, når der bliver kaldt. Lige nok. Og har man noget lige pludselig, der kommer, og det kan godt være, at man reagerer 14 dage senere, så er det bare at trække kontakt med til mig som arbejdsmiljørepræsentant, til mig som næstkommanderende for enheden, eller til Anne, som er enhedsleder for indsats. Hun er her ikke i dag. Hun har simpelthen fået lov til at tage på ferie med børn og mand, så de er i Paris og nyder det dernede. Så der er ikke nogen forhindringer i at så sige, at det kom først nu. Vi reagerer alle sammen så forskelligt, og der er ikke nogen, der ved, hvornår ens reaktion kommer. Jeg har min telefon som næstkommanderende / arbejdsmiljørepræsentant. Den er åben 24/7. Hvis jeg er på arbejde, så er det ikke sikkert, at jeg tager den, men så ringer jeg tilbage lige så snart jeg ser det, fordi jeg ved, når folk ringer til mig kl. 3 om natten, så er det ikke bare for at hyggesnak.
Så der vil der kunne tages hånd om det med det samme. Så har vi en chefvagt, som også er på 24, som vi altid kan kontakte. Og det vil så være Bjarne, eller Morten, der har chefvagt. Og selvfølgelig kan man også altid tage kontakt til den indsatsleder, der har været med på indsatsen. Men det er ikke sikkert, at han synes, det er sjovt 14 dage senere at blive ringet op klokken 3 om natten, fordi så kan det faktisk være, at han ikke har vagt mere, og han så har fri, og man ringer og vækker ham. Men han vil aldrig nogensinde sige noget til det. Han vil tage hånd om det med det samme. Og så er vi bare, det er sådan en rigtig kliché at sige, men så er vi bare rigtig gode til at passe på hinanden. Ja. Man snakker rigtig meget, når man kører. Når jeg møder ind her, så ved jeg, at 80% af dem, jeg møder, det er krammer, vi er på. Altså, fordi man er sådan, det er sådan en stor familie, og det, jeg kaster næsten lidt op i munden ved at sige det, men det er bare sådan, det er. Og de sidste 20%, det er som regel, fordi det er nye ansigter. Men det er ikke kun sikkerhedsnettet under os, der vi er lige så meget en del af det selv. Og jeg er helt sikker på, at hvis jeg ringer til en af mine helt almindelige menige kollegaer, som jeg har behov for at snakke med, så står de der også, og de har min ryg, no matter what. Også klokken 3 om natten. Og vi har jo også det der med, at man kan kigge hinanden dybt i øjnene, og så kan man jo, vi kender hinanden så godt, så man kan jo se, om der er noget galt. Så igen, det er den der store familie. Man ved faktisk, hvis jeg møder Maria, og hun ikke giver mig en kram, så ved jeg udmærket godt, så skal jeg lige have en på tomandshånd, fordi så er der noget galt. Eller også har jeg pisset i nælderne. Men så får jeg det også at vide. Så ved vi, og så holder vi er der for hinanden. Og det er stort set lige meget, hvem det er. Om det er Kine, der ringer til mig klokken 3 om natten, så ved jeg udmærket også godt, det gør han kun, hvis det er vigtigt. Så det er igen det der med familien, der handler ud i det fællesskab, vi så har. Og fællesskabet kommer sig jo af alle de ting, vi laver sammen. Vi tager jo ikke kun til brand sammen, eller på uddannelse sammen. Vi har, jeg har 3 år i træk været i Grömitz i Tyskland, og været nede og sparke dæk og kigge på brandbiler. Nogle synes måske, tænker, kæft mand, det er sgu da kedeligt at stå og glo på brandbiler. Det er ikke så meget derfor, man er med. Det er brandbiler, det er udstyr, og det er fællesskabet i at komme afsted. Sidste år havde vi en kæmpe stor fuldskalaøvelse på tværs af alle vores enheder, hvor man kan så sige, at vi var nogle frivillige, der satte os ned og lavede en øvelse for bunden, og så fyrede vi den af for vores frivillige. Og det var en super fed oplevelse. Ja, der var mange, der ikke var gået hjem, før de spurgte om, hvornår næste gang var. Ja, så. Og det tænker jeg, at det bliver, der kommer nok til at stå 27 på det. Vi arbejder på det. Vi arbejder på det. Ja. Det er ikke lige noget, man laver fra den ene dag til den anden. Men det er ikke kun krig og katastrofe alle sammen. Og dem, der er her, forhåbentlig også nogle af jer, er sindssygt gode til at skelne mellem, hvornår laver vi sjov, og hvornår har vi arbejdshandsker på. Fordi at vi er jo voldsomt afhængige af hinanden, når vi har arbejdshandskerne på. Og ja, vi står over og ligner hinanden, mere eller mindre. Vi har i hvert fald det samme farve tøj på, så det kan godt være, jeg ved ikke, hvad Susannes hund eller mor hedder, men jeg kender Susanne bedre, end jeg kender rigtig mange af mine veninder. Fordi man bare står i nogle situationer, hvor man kommer hinanden. Sådan helt særligt nært. Og det skal man brænde for, men det er også det, der gør den her enhed voldsomt fed at være i. Skal vi kigge lidt på bilen? Det synes jeg. Hvor mindre Bjarne han kommer for at skubbe til. Bjarne er lidt stadig. Har du tidsplan? Jeg lytter bare. Jeg det er godt. overvejer, om jeg skulle være med i indsats. Ja, men kom, der er kontrakt. Jamen, jeg mødte også 2 tidligere, jeg spurgte, sagde, at de skulle bare gå op til Henrik og lave kontrakt. Ja. Altså, skal vi præsentere den fra start til slut, eller vil I bare sådan mere gå rundt og kigge? Altså, det er også meget information. Inden vi går rundt, og vi alle sammen skilles ad, har I nogle spørgsmål? Fordi mig og Marie, vi er sindssygt gode til at snakke. Og ja, vi er kvinder. I tænkte det, jeg kunne høre det. Men vi er også brandmænd. Hvor mange er det, hvis der synes, de snakker alt for meget, så afbryder I bare. Ja, der er ingen surminer der, hvis folk kigger på en og så siger,
Må jeg ikke godt lige spørge om noget? Hvor mange er I på sådan en her? Altså på en autosprøjte, Vi kører 1 plus 4. 1 plus 5. 1 plus Der 5. sidder en chauffør, en holdleder, og så er der 4 røgdykker. Eller 1. 1 plus 5. Ja, eller så er der 2 røgdykker, så 1 plus 3 kan vi også køre. Det kan vi også køre med, Ja. hvis vi kører reduceret ud. Nå, Morten vil gerne rotere rundt. Der er rotation. Så I går Og det er... Så siger mand. Vi er her lige indtil, at den sidste mand-kvinde er gået hjem. Så hiver I bare ved os. Og I spørger bare fast. Hvis I følger mig rundt der, så kommer I videre Kine, nu til følger du dem lige rundt. Tak. Tak for det.